Hvor mange sekunder er 2 minutter? Hej og velkommen til Hidden Quiz med Planet. Det er 200. Det er 60 gange 9. Okay. 6 gange 3. Hej, beslutningsarm. Han siger hej og velkommen til hans hus. Tak. Sæt dig ned. Tak skal I have. Beslutningsarm. Ja, jeg er her som sagt for at interviewe dig, og jeg skulle høre, hvad er dit navn, og hvor gammel er du? Han hedder Jaffa, og han er 107 år. Hindu-navne har betydninger. Ja, det er der. Hans navn betyder vandløb. Okay, er det stort og visdomt? Ja, det er rigtig stort. Du er 107 år. Hvordan kan det så være, at du holder dig så godt? Han siger det, fordi at han holder sig godt ved at sidde og meditere. Okay, det burde jeg prøve så. Ja, det skulle du prøve, og du kan være med nu. Det lyder spændende. Du kan sætte dig der. Okay, så når man mediterer. Han siger, at du bare gør sådan her med hænderne, og så siger du lyden. Okay. Nu skal vi begynde. Okay. Nu er vi så færdige, og nu skal vi ind i et tempel inde i centrum. Jeg er heller ikke særlig god til det her. Han siger, at når man går en tur ud til et tempel, skal man gå sådan her med armene. Okay. Han siger, at man skal huske at tage skoene af, fordi det er et helligt sted. Okay. Han er meget stille og rolig, for det var her, hans forfædre ofrede det første lam. Nå, er det stort i familien? Det er meget stort. Det betyder, at man passer godt på guderne. Han siger, at han vil hente offerfåret. Men hvad skal der ske med fåret? Det skal dræbes, og så skal det brændes, så den sjæl kan flyve op til guderne. Men er det ikke synd? Nej, for det er jo en gave til guderne, så derfor bliver de jo glade. Hvad er det for musik? Det er det rituelle dansemusik. Han siger, at man danser en hellig dans, inden man brænder fåret. तुझे आशिक बनाया है मुझे कातिल बनाया है कभी तोड़ेंगे
Han siger, det der er en kæmpe sten. Man bruger til at smadre den i hovedet, så den dør. Men gør det ikke ondt på den? Jo, det gør det, måske, men det skal bare have et ordentligt slag, så dør den. Er den død? Ja, sådan er det. Jo, nu hvor det er blevet dræbt, så mangler vi bare at brænde, så den sjæl kan flyve op til gudene. Jamen, er det ikke noget, Jaffa kunne gøre? Jo, men Jaffa han er lige gået på det royale toilet. Han har en meget lyt lager. Så Skal han ikke tænde ild for? jo, det må jeg så gøre nu, åbenbart. Okay. Så, men faktisk har vi, altså, hinduismen har den regel med, at når man skal ofre får, så må der ikke være nogen andre i lokalet, end den, som der tænder. Jamen, men tror du ikke, Jaffa er på vej? Nej, det tror jeg ikke. I må meget gerne gå ud. Jaffa! Men derinde, der har de gang med at brænde fåret. Den hellige ting. Jaffa er så gået på toilettet. Men det har været en spændende tur at lære om hinduerne. Husi, Martana. Så må I godt komme ind. Hindu-twerk! Nej. Hindu-grind! Man siger, at det der er en kæmpe sten. Man bruger til at smadre ned i hovedet på fåret, så det dør. Slå til! Vi spørger Alita! Hvad er der med det? Nina, Osina. Ud! Denne vej, jeg skal brænde det for. Nej!